Hej, Væder! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til Væder, Sol, Måne og Ascendant, og som jeg altid anbefaler, vil jeg altid... Øh, og jeg opfordrer dig til at se måne- og ascendantvideo også, fordi nogle måneder vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også opfordre dig til at klikke ned i hjørnet på abonner, fordi så er du altid med på beatet, når det omhandler nye videoer fra din klavoyant vikisterot. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi det er en, en måned, hvor der virkelig bliver frigivet en masse energier du står altså over for en konfrontation, en person eller en situation har, har skabt noget tvivl i dit, i dit indre, og det siger jeg, fordi du får de syv svær. De syv svær, som ofte omhandler svigt, bedrag, snyd, det her med, at man, man føler, at man ikke er blevet, man havde sgu ikke lige set det her, det her komme. Og slet ikke for den her person eller for den her situation. Så øh, så der er altså nogen eller noget, du er nødt til at, øh, øh, at, at se i øjnene. Og, øh, og der er altså en konfrontation under, under opsejling Og det er altså lige så meget i forhold til, at du kan få lettet dit hjerte, hvad den her, den her situation eller person har, har udsat dig for, fordi... Når tårnet kommer ind i vores liv, så er der altså tale om kaos, der er tale om, at brækkerne vælter ned omkring ørerne på os, og vi har svært ved at overskue øh, konsekvenserne af de handlinger, der er blevet foretaget. Og den her, i det her tilfælde, der ser jeg altså, at der er, en, der er blevet gjort utægt over, mod, øh, over for dig. Altså, der er, der er nogen, der er gået bag ryggen på dig, og, øh, og det vil du simpelthen ikke finde dig i. Så, så nu, nu, øh, nu vil du altså konfrontere af vedkommende eller personerne. Det er en stagneret energi, fordi du er frustreret, og du er også ked af det og såret. Når vi taler om den hængte mand, så taler vi altså om, at tiden er låst fast. Mønstre bliver ved med at gentage sig, følelser bliver ved med at gentage sig. Det er de samme. Øhm, oplevelse, der sker igen og igen og igen. Og, og, det, og det kommer bare til at skabe større riser i lakken og større frustration, fordi når, når, når den hængte mand dukker op i, i Torot, så er, det, så er det rigtig svært at komme videre. Det er rigtig svært, øhm, fordi vi sidder fast følelsesmæssigt. Øhm, vi har svært ved ligesom at overskue konsekvenserne af de handlinger, der er blevet begået. Og, øh, og lige nu øh, er du altså i en smertelig situation, hvor, hvor tingene ligesom, det er ligesom om du hele tiden bliver konfronteret øh, med det her, der øh, der er sket, som, som har, har rystet dig, som har gjort dig ked af det, som har, har, har såret dit hjerte. Jeg ser altså også at vedkommende, øh, som det her primært handler om, prøver at komme tilbage ind i dit liv og øh, og gøre bud på, øh, på det, der er sket. Men du går i tænkeboks. Du går i tænkeboks for at finde ud af, er det virkelig det, jeg vil. Fordi du er kommet i tvivl. Du er kommet i tvivl, om det er det, du vil. Og, øhm, og for at være sikker på, at du ikke træffer en overhillet beslutning, så går du altså for dig selv. Øh, måske du er købet pakker tasken, og, øh, og tager væk nogle dage for at, at, at tænke klart. Det gode er i hele den her situation, øh, at magikeren kommer ind og skaber lidt magi på situationen. Jeg plejer at sige, at når magikeren, øh, magikeren og tårnet er en øh, følges godt hånd i hanke med hinanden, så er det i hvert fald, når jeg lægger kort. Øh, fordi at øh, magikeren, ho, magikeren, kommer og rydder op for det rod, som, øh, som tårnet har skabt og og magikeren han står altså og, øhm, og tryller rundt med de fire elementer som er, er stævne som handler om, om vores grounded energi altså noget der der er, er langtidssigtbar, øh, noget der er, er mening at det skal forblive i dit liv øhm, han hjælper dig med at skabe stabilitet på øh, på følelseslivet struktur på, øh, på det økonomiske plan og øh, at få, få orden og styr på, øh, på dine tanker, men ovenikøbet, eller endnu mere øh, vigtigt, øh, hjælper dig med at formidle det, som du mærker, føler, og, øh, og gøre det mere klart for dig, hvilken retning du gerne vil hen. Så så overordnet er det altså en positiv energi, selvom det er lidt lidt tungt at være dig lige nu, og du ikke rigtig ved hvordan du skal gribe situationen an. Øh, så står du altså på den her på den her, øh, den, den her retnings, det her retningsskifte og øh, og ved at overveje hvilken hvilken retning skal du gå? Øh, det eneste du ved, det er du kan ikke blive ved med at være der, hvor du er lige nu. Du er nødt til at søge nye veje. Men hvad er nye veje for dig? Hvad, hvad er det rigtige for dig at gøre? Og, og, og er, du, er du nu også sandfærdig i hele den her beslutningsproces? Øh, I virkeligheden handler det om dig og dit indre. Øh, og der er altså, der er altså noget, hvor, hvor du ikke helt har været sandfærdig over for dig selv i den her proces. Og, og det er altså også ved at, at gå op for dig. Så øh, øh, tæl til 10, ti, inden du træffer den her beslutning. Øhm, Sternen kommer altså og hjælper dig med at skabe stabilitet, men hjælper dig også med at få et ønske opfyldt. Så hvad er det, du ønsker at opnå i det her tilfælde? Er det, at, at, at dig og, og den her person øh, når til en enighed igen, eller er det på tide, at, at I ligesom afslutter det, der var øh, og det, I havde? Det korte eller lange, så kommer, kommer stjernen altså og, øh, og lyser for dig og hjælper dig med at finde, finde, finde vej i det her mørke, som du befinder dig i lige nu. Det er også mange ting, der sker på én gang, fordi så kommer øh, lykkehjulet i øvrigt også lige at vende op og ned på, på hele situationen og lykkehjulet. Lykkehjulet har den, øh, øh, den fantastiske egenskab, at den kommer med transformation, nye begyndelser. Øh, men det er også bare sådan, at hvis, hvis ikke vi er ærlige over for os selv, hvis ikke, hvis ikke vi placeres rigtigt på det her hjul, øh, på livets vej i virkeligheden, øh, så falder vi af. Vi har øh, øh, ud mod ydersiden af, af hjulet de store udsving, de store følelsesmæssige udsving og, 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 og hvor øh, hvor der sker rigtig meget, hvor vi også er, er lidt uden for vores komfortzone. Og så har vi øh, tættere ind mod midten, som, som bliver mere og mere stabilitet, hvor der ikke er de store udsving. Hvor hører du til henne på det her jul? Hvis ikke du er ærlig over for dig selv, så falder du af, Og så er det altså en, en så ryger du altså tilbage til den hængte mand. At, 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 energien fastlåses. Så det er enormt vigtigt, at du nu er ærlig over for dig selv, hvad er det i virkeligheden, du ønsker at opnå, for at du kan få startet de her nye projekter, de her nye begyndelser, som venter på dig. Øhm, men jeg ser altså overordnet, at du træffer det rigtige valg for dig, fordi du slutter dit oplæg med 10 mønter, og 10 mønter, det er vækst, det er muligheder. Det er, det er det er det her med, at vi er et team, vi, vi arbejder sammen, vi får tingene til at, øh, øh, at fungere. Øh, så husk også, at du ikke er alene i hele den her proces. Det er okay at bede om hjælp. Det er okay at spørge. Øh, du får kortet Broken Heart, øh, broken heart som virkelig symboliserer øh, øh, tårnet. Um, der er noget du ikke der ikke er gået som som forventet det har det har været lidt smerteligt i din, i dit indre det har været lidt smerteligt i din stolthed men nu er det altså også på tide, at du tager på den her rejse, den her journey, øh, rejsen er videre i livet. Hvor er det, du skal hen? Hvad er det for, for, en, for en vej, du skal, du skal på? Øh, og det ligner næsten Mary Poppins, der står her med, med hendes kuffert og hendes lille lampe øh, og kigger, hvor er det egentlig, hun, hun vil hen. Øh, jeg har også lyst til at opfordre dig til at komme ud i den friske luft, øh, fordi det hjælper dig altså også med at få klaret tankerne øh, i anden måned, altså i februar måned næste år, der er der altså, øh, der, er der altså fundet frem til en, en løsning, som er er permanent og holdbar for alle parter. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Smid endelig en kommentar, del eller like mit opslag. Det gør mig så glad. Og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej, hej!